Hvad er du mest stolt af? Det er et godt spørgsmål. I virkeligheden er det, jeg er mest stolt af, måske nogle ret personlige ting, som jeg ikke tror er så interessant for andre mennesker. Men som kunstner er jeg måske i virkeligheden stolt af, at jeg laver kunst, og jeg er kunstner, fordi det kræver, synes jeg, det kræver i hvert fald for mig en del af jeg skulle først lære, hvad kunst overhovedet var, og som sagt, det var noget, jeg blev grebet af, men som ikke var noget, der kom naturligt fra min baggrund. Men som er noget, jeg sætter utrolig stor pris på, så i virkeligheden er jeg jo stolt af, at jeg er blevet ved.